Så, kære broderskab, så er traileren pakket med alt vores happengodt. Telte, vores fælles ting, bord, bænke, kogeø og alt det der skal med. Og bilen er fyldt op der. Vi kører to biler op, fordi vi er mange. Der er min kiste med mit tøj og Mettes tøj. Nå, nu skal I høre, hvordan planen den skal være, når vi kommer derop. Vi er derop i morgen ved 10 timer cirka. Og hvordan vi skal stille teltet op. Det er egentlig lidt mere, at det kommer til at foregå sådan her. Det store telt, I ser her, det er vores fælles telt, hvor vi skal spise, hvor bordbænkesystemerne de er herinde. Det I ser, der er mærket med orange hele vejen rundt, der lukker vi teltet hele vejen rundt. Det er det, som udhæng der er. Den lukker vi. Derinde der kommer til at stå en kiste inde, hvor vi kan servere vores mad på, når vi har frokost, hvor, som vi ikke behøver så at pakke ud af pakkerne for meget på. Så vil jeg godt have, at vi stiller vores telte sådan her rundt, med en god afstand selvfølgelig. Her imellem behøver der ikke være særlig god afstand. Der må det godt være sådan rimelig tæt. Og så vores kogeø herinde. Herude, det her, hvor publikum kan gå, så kan de kigge ind, og så er vi indsat sådan lidt neutrale herinde, hvor vi kan slappe lidt af. Jeg kunne tænke mig måske de to første telte her, og de telte, der måske var her, det var måske dem, som var sådan lidt pyntetelte, hvis nu det er dem, der skulle åbnes. De andre, så kunne de jo være sådan lidt mere halvøj. Men I skal ikke stille teltet op, før at vi kommer, så vi kan sørge for at stille det op på den her måde her. Vi er deroppe sådan cirka kl. 10. Yes. Efter vi har stillet teltet op og sådan nogle ting og sager, så søndag aften, så går vi lige igennem vores arbejdsplaner og fordelte opgaver ud. Der står søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Og så står der, hvilke opgaver der er, man skal lave, og så bliver man skrevet på, hvor man er henne. Og så kan man se, hvad man skal lave de dage. Nogle dage har man fri, andre dage, der skal man lave noget. Det samme er der med de her kampsplaner. 5 mod 5, der krydser man lige af, hvem der skal slås 5 mod 5. Hvem der slås alle mod alle. Hvem der er hjælper, hvem der er træner, og hvem der optager video. Så der er styr på det. Og det samme med dem med langsvær og dem med svær skjold. Og se, der har vi med den dag, hvor der er svær skjold, polarm, alle mod alle. Så kan man krydse af, hvor mange der gør hvad, hvor mange der har lyst til hvad. Hvem der skal hjælpe, hvem der er træneren og hvem der filmer. Det er sådan, at vi ikke står og er i tvivl om, hvem der gør hvad den dag. Super. Så er der indkøbslister. Hvad der skal stilles frem til morgenmad. Drut, hvad der skal stilles frem til frokost, drut, og så er der indkøbslister senere herinde, så skal vi se. Så er der vores madplan, hvad vi skal spise. Mandag, der står der forskellige pølser med brød og salat. Tirsdag skal vi have pizzabrød med kødsov, skinke og tun og salat. Onsdag skal vi have langtidskogt kød med stegte kartofler, brød og salat. Og torsdag er det pasta, kødsovs og brød. Og fredag er det grillet kød med bagte kartofler og brød og salat. Dejligt. Godt, men vi glæder os til at se hinanden alle sammen deroppe. Spøtrup, broderskabet. Woo!